kan bare ikke være den eneste, der synes, det er underligt, at vi tester luftalarmen en gang om året til maj, men vi tester ikke planen. Hvad er planen? Har I fået planen? Jeg har ikke fået planen. Lige nu har vi en brandalarm, men ikke nogen døre, det håber vi om. Lige nu har vi en alarm, der går en gang om året, for lige at minde os om, at hvis det her sker på noget andet tidspunkt end nu, så er du fucked, og du er fucked, og du især er fucked. Hvad fuck er planen? Nogle gange har jeg spurgt, så er der et sygt menneske, der har rakt hånden om og sagt, prøv at høre, Martin, planen er, luftalarm går rigtigt. Det du er, det, du går ind, lukker døre og vinduer, tænder for radioen. Ja, men det er ikke planen. Det håber vi egentlig om. Det er ikke sådan, vi overlever atomkrigen. Ved at sidde inde i vores lille rækkehus og lukke den der 2 centimeter tyk dør fra Silvan, og så bare tænde for radioen. Goddag, her er det Mads og Monopolet. Nej, hvor belejligt. For jeg har da lidt af et dilemma. Nu skal du høre, Mads Steffensen, det havler ned med Tomahawk-missiler ude i min baghave. As we speak. Og min kæreste har lige bedt mig om at gå ud til grillen inden, så jeg skal bare høre. Kunne man få en second opinion på den, måske? For eksempelvis Hella Juf. Det værste af det er planen. Beredskabsstyrelsen har lige opdateret planen. Det ved jeg ikke, om I så. Der er kommet en ny plan, som er gå ind, søg information. Fordi der var for mange trin i den gamle plan. Der var folk, der ringede ind til beredskabsstyrelsen og sagde, altså, er det er dør og vindue, er det dem, vi brygger så også? Jeg fatter ikke skid. Altså, kan jeg... Hvis 3 trin i tilfælde af apokalypsen er for meget for dig, oldefar, så er jeg ked af at sige, at du er død alligevel. Altså, du kan bare sætte dig ud af haven i skrædderstilling og vent. Det er dig, vederen har stået og lægger sig. Det kan jeg godt sige. Men det værste er, det er planen, og nu vil klogere mennesker end mig nok lige påpege, at det er selvfølgelig planen er jo, at man får at vide, hvad for en bunker eller hvad for et beskyttelsesrum, man skal gå ned i. Og det er rigtig nok, men så har vi næste problem, ikke? For hvem helvede har været i en bunker for nylig? Jeg skulle da ikke nogen, der har. Halvdelen af dem har jo ikke været åbnet siden den kolde krig, og den anden halvdel er blevet lejet ud til museer og sådan nogle artsy-fartsy-faniseringer for franske fingermalere og japanske tissemandskunstner, ikke? Eller også er der en flok efterskoleelever, der har fået lov at sidde og spille Erika Badu-jam i noget syret akustik. Så skal vi losse os igennem det lort, når russerne ruller over Øresundsbroen. Det har vi ikke tid til. Bare ned og banke på den der stolte, det er bare fordi 3. verdenskrig kommer nu. Når vi er midt i et seksuelt rollespil, så kan det vente 5 minutter. Nej. Vi er slet ikke lige så op at køre, som jeg er. Nu siger lige noget, så tror jeg, det dæmmer for jer, hvor alvorligt det står til. Ved I, hvem der har nøglen til bunkerne? Det er folk fra kommunen. Så kan man godt se. Man ved, den er galt, når man lige når tænker, ej, gid det var hjemmeværnet, gid det var fucking. Der er ikke folk fra kommunen, der skal sørge for, at vi alle sammen overlever 3. verdenskrig. Har I prøvet at komme i kontakt med kommunen? Vi må da håbe, russerne invaderer onsdag mellem 10 og 14, ellers er vi da fucked.